Goddag, Mads. Dag. Moin. Nej, Mads. Mads, prøv lige at komme Jo. her. Mads. Ej, ikke side. Mads, Altså, Mads, du skal lige sige hej. Øj, så. Nej, prøv helt seriøst. Prøv lige helt ærligt, altså. Altså, Jeg er nu værd. Okay, fuck det. Hvad så, guys? Og velkommen til den her video. Mads, han er røvirriterende, faktisk. Jeg har lyst til at slå. Okay, jeg vil forklare lidt. Har vi lavet noget off-cam? Nej, Jo. skal I? Altså, Mads, jeg har ikke lavet en skid. Mads, han er fladet lidt ud. Han har vist opbygget sit hus færdigt, men det mener jeg vist, han gjorde i sidste episode, eller sådan noget. Nej. Og det gør han åbenbart ikke. Men i hvert fald, han er på vej ud for at lede efter sugarcane spawner. Jeg har besluttet mig for, at vi skal have sugarcane farm down here, i den her smukke... Super. I den her smukke kælder her, som jeg jo har lavet, som jeg ikke vidste, hvad vi skulle bruge til. Og så vil han også lave en vej herfra ind til vores workhouse derovre, på grund af, altså det der med at skulle gå ud om natten, altså det er ikke sikkert. Så jeg vil gå op og bygge på foråret, indtil jeg kan flere ressourcer tilbage. Og jeg burde måske lige bruge vores sidste iron på at lave en iron skovl. Tænker bare. Min hjerne, den fungerer ikke lige nu. Du har ikke nogen jern, så... Det Seriøst, du er nødt til at stoppe med det der. Altså, du er ikke dig selv. Du har 3 hjerneceller. Det er højere end din IQ. Nej. Totalt tavshed. Nej. Hvordan føles det at blive ovnet? Jeg er jo faktisk ikke blevet åbnet. Det er du tilfældigvis, men okay. Nej. Okay. Har vi ikke en spand? Jo. Nej. Det ved jeg, og det værste ved det hele, ikke? Der er en spand. Nå, okay. Der prøver jeg ved det, jeg har sagt, at du måske bare skulle overveje at gå ned og hente noget, hvad hedder det, iron. Nej. Men jeg har en taktik, ikke? Og alt det gunpowder vi har rimelig meget, ikke? Det kan vi sgu da få sådan ok meget TNT ud af, ikke? Nej. Så jeg synes, at vi... Jeg burde stoppe med at sige nej. Ja, gider du ikke godt, please? Det er faktisk røvirriterende. Nej. Okay, seriøst, stop det, dude. Det er ude af kontrol. Ja, okay. Hvad hedder det, fuck dig. Hvad hedder det, så jeg tænker på at lave en masse TNT, ikke? Og så bare gå ned i vores mine, ikke? Og så bare bygge TNT nedad, og så springe der, og så se om vi finder, og se om der er et eller andet spændende, eller et eller andet. For eksempel en abandoned mine, som faktisk er noget af det vigtigste, jeg kunne have lige nu. Så skal jeg bygge 5 op. Det var 5, ikke? Au. Nej, det var det faktisk ikke. 1, 2, 3, 4, 5. 2. Smart. Bliver det pænt for. Nej, og det tror du bare selv, det gør. Og det gør det bare ikke engang. Hver eneste gang vi har haft en server, eller jeg ved ikke, jeg har været inde på en server. Det første jeg altid har bygget, det har altid været det her for her. Nu er det godt nok lidt lang tid siden jeg har bygget det, men alligevel, jeg kan godt huske, at man laver det, tror jeg. Mega simpelt. Jeg kan ikke huske, hvilken YouTuber det var, jeg lærte at bygge det her for ved, men jeg kan i hvert fald huske, at det var han var dansker, men han snakker engelsk i sin video. Okay, lad os se, om vi kan lave det der jump der. Nej! Det var virkelig elendigt. Du er bare elendig generelt. Ja, det er Mads, der taler, guys. Ja. Husk på det, man. Det er Mads. Ja. MB23. Per med P, selvom han hedder Mads. Nej. Ud af kontrol, eller Per med W, som han jo hedder lige nu. Gør det? Nej, det hedder jeg faktisk ikke. Lige nu hedder jeg... Henning Præsending, eller Nej, jeg hedder Per P. Så er der ikke mere uld. Så guys, det var det vi kunne nå at bygge det for her for den her episode her. Jo, tak for det. Magt det ikke dem her. Det var random. Nå, Mads, vi kan have sådan nogle, du har sat... Og det er fjernet også de stolper, du har sat sådan... Hvilke stolper? Hernede. Hvilke stolper? Nede i kælderen. Du skal jeg bruge det til. Det ser pænt ud. Mads, jeg laver lige sådan, hvad hedder det? Jeg laver sådan nogle kister, som der er sådan
Du ved, oven på vores helt øverst, ikke? Nej, ikke øverst. Anden etage i vores workhouse, ikke? Der får vi sådan en kiste hver, hvor vi kan smide al vores trash i. Altså alt det pisse, vi ikke skal bruge. Okay, Brun, jeg har besluttet mig for, at jeg vil gå oprør. Mod hvem? Mod, mod minerne. Så jeg tager alt det gunpowder, vi har. Og så motherfucker springer jeg dem i luften, man. Altså sådan, ligesom Anders Schwarzenegger. Der er jo sådan en af de der store revner i jorden lidt længere hen. Det ved du godt, ikke? Jamen, det kan jeg ikke bruge til noget. Altså, jeg skal et helt andet sted hen. På det der. Og forhåbentlig har vi sand. Det har vi, ja. Så går jeg bare amok, så jeg kan huske, hvordan man laver det. Tror du, sådan her? Det var det ikke. Men nu går det helt amok. Nå, det var så man lavede det. Ja, okay, fair nok. Og vi kan ikke få så meget TNT ud af det. Det bliver ikke til noget specielt som sådan det her. 7 TNT bliver det til. Er det værd, eller hvad? Nej. Jo, det er fandme. Det er det værd. 7, burde det ikke have blevet til 7, det der? Hvorfor? Jeg gider ikke engang tænke over det. Det blev til 5 åbenbart. Jeg tror bare, jeg gemmer om. Så gider jeg ikke gå ned i minerne. Så vil jeg explore lidt, men jeg er nødt til at finde nogle dyr, men jeg er nødt til at finde lidt af hvert, altså. Vi mangler så meget mad, det gør vi. Det er sindssygt. Jeg ved godt, vi har lidt gulerødder der, men vi kan ikke leve af gulerødder. Vi er... Det går da fint. Det gør det bare ikke. Det var da dig, der dræbte alle grisene og hvad der nu var. Ja, vi fik også pisse meget kød ud af, men det har vi ikke spist, man. Og vi har ikke mere iron. Det burde jeg gøre. Skaffe iron. Så skal jeg bare lige have noget sten. Det gør jeg, at du vil skaffe en iron. Tror jeg ikke på. Jo, jeg gør det fandme. Det er det, jeg lurer til. Du duer ikke til noget. Lad nu være med at spille så hårdt. Det passer ikke til dig, dude. Jo. Nej, det gør jeg. Så skal jeg op her med torches, men jeg magter det. Hvor synes du, jeg skal bygge ned hen? Altså sådan, skal jeg gøre det under i vores... nej, det vil være dumt. Kan jeg? Jo, jeg kan. Hvad skal du lave der? Jamen, jeg skal finde et godt sted om mig efter iron, ja. Jeg går ud og leder lidt og se om jeg kan finde en cave. Der er en cave herhen i hvert fald. Den er bare dækket til. Jeg kan lige vise dig den, hvis der. Men det var sgu da også smart. Ja, det var det da. Så er der ingen andre, der tager den. Hold nu kæft, man. Jeg vil så gerne finde sådan en abandoned mine, man. Ja, er du sindssygt. Vi burde måske lige sådan sove først, men altså. Nej. Der. Nice. Det koster 20 for kroner. satan, man. What the fuck, man. What the fuck? Hvad nu? Den her skeleton, han mobber mig. Brutalt. Den elsker dig. Nope. Selvfølgelig elsker den mig. Alle elsker mig. Der bliver godt nok ikke særlig meget farm hernede. Måske skulle vi bare lave det til et eller andet. Hvor? Farm hvor? Hernede. Du sagde sukkerkagene farm. Ja. Der bliver ikke særlig meget hernede i hvert fald. Der er ikke så meget plads. Vi skal ikke bruge så mange sukkerkager, skal vi sgu da heller ikke bruge. Okay. Du skal bare lave sådan bare lave vand rundt i kanterne der, ikke? Og så, altså, vi skal overhovedet ikke bruge så meget sukkerkager, altså... 2 sekunder, okay, altså bare... Det, altså, det er masser af plads, altså, vi har altså ikke brug for så meget, altså, som du tænker. Jeg ved til ikke, hvad du tænker, altså, men altså... Tænker på kage.
Ja, og pizza, og det er sådan noget sygt noget, man. Du aner ikke, hvor meget lyst jeg har til pizza lige nu, man. Det er virkelig voldsomt. Jeg har fået pizza til aften. Jeg har nu kæft, man. Du får sgu da pizza hele tiden, man. I fed æsel, man. Meget cool, egentlig. Hvad synes du om... What the fuck? Hvad synes du om det der med, at folk de smider baggrundsmusik i deres let's plays? Gør det folk det? Det er der nogen, der gør. Jeg er der faktisk vildt mange, der gør det. Og det er pissehammerende irriterende at se på, eller høre på. Der er nogen, der har skrevet det. Der er nogen, der har skrevet... Eller der er et par stykker, der har skrevet det til mig, jeg burde gøre det. Det giver jo ingen mening, jo. Hvorfor... Why the fuck skal man smide... fuck min navn klør. Hvorfor fuck skal man, smide baggrundsmusik ind i sådan let's play video? Jeg kan forstå det, hvis det er sådan... Jeg kan forstå det, hvis det er sådan en vlog-video eller sådan noget, hvor det er godt eller sådan noget, hvor der gider du ikke høre om omgivelserne, men det er jo distraherende, altså. Det gør man bare ikke i let's plays, altså. Det skal være stille og roligt som let's plays, det skal være chilleren, altså. Det er ikke sådan noget fucking med sådan noget techno i baggrunden, altså. Så det kan I lige så godt bare lade være med at spørge mig om, hvordan det gør jeg fandme af. Så slukker han sin mic. Ja. Ja. Det er fandme sjov. Nej. Men jeg synes ikke, jeg synes det er det godt, hvis man... Dude, jeg tror jeg har fundet en ja, sådan, jeg har fundet en er det ikke noget, hvis man holder et host ind, når man har øjnene åbne, så kan ens øjne flyve ud? Hvad? Det har jeg hørt. Jeg har fundet en fucking cave, dude. Hvorfor kommer der en masse baby zombier nu? Det er fordi, de elsker dig. Du er deres mor. Det håber jeg. Og det gør du bare. Hey dude, vi laver sådan en mob trap hernede. Det er ved Skeletons, det er fucking dejligt. 2 CD'er, dude. Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge det til. En Iron Horse Armor og en bucket, en span, det er så godt. Det er gunpowder. Noget iron, noget string, en kist mere. 4 af de samme CD'er og en anden CD. Yes, Enchanted Book, Fortune 2. En sadel med iron og endnu en span. Og så tager jeg lige alt det her mushy stone her. Jeg kan bare det der med at finde, med at finde caves. Jeg synes altid, jeg er heldig med at finde caves, med. Selvom det faktisk var dig, der fandt den her cave her, men altså, ja. Det siger vi ikke til nogen. Jo. Nej. Det gør vi. Nej. Jo. Mads, du må ikke sige det til nogen. Fordi så dræber jeg dig. Med hvad? Med en falafel. Og en cheeseburger. Med cheese. Bliver du ikke bange? Gå ned på McDonald's og sige, jeg skal have en cheeseburger med, uden ost. Og så når de giver dig en hamburger, så siger du, det er jo en hamburger. Ha ha ha. Jeg ved, hvor mange dislikes jeg lige får for den der. Prøv at gå ned på, altså bare gå ned på, det gør du ikke, nej. Jo, jeg troller dig hele tiden. Du er nødt til at stoppe med det der, du ved jo ikke engang, hvad en troll er, man. Jo. Jeg troller dig bare med, at jeg troller dig. Ja, det sagde du også i går. Ja, det ved jeg godt. What the fuck? Det var bare en troll. Jamen, what the fuck, dude? Altså, du er sådan... Sjov. Du er sådan virkelig fuck der, du. Det ved du godt, ikke? Nej. Altså sådan, og guys, bare lige så I ved det, ikke? Og, altså, det er ikke bare fordi, at vi optager. Sådan er han også sådan, når vi bare snakker, altså. Det er virkelig, han er virkelig fucked, og sådan er han altid. Det er der galt med ham. Han får ikke medicin for det. Jeg har sagt til ham, at han måske skulle overveje at gå til lægen. Men det, men gør du det? Nej, fandme nej. Han mener, han er normal eller sådan noget. Det er du ikke, Mads. Du er ude af... Du er virkelig helt ude af den, altså. Nej. Men det skal nok alt sammen gå.
Ja, det er fucking løgn, jeg fandt en fucking cave til, what the heck, altså, hvad er det lige, der sker? Jamen, er det ikke godt? Jo, what the fuck, hvorfor finder jeg så mange caves? Og det er... For der var en creeper. Og der er en creeper til. Dæk det her pis til. Fuck, hvor sweet. Og hvad har vi? Name tag, hvad er det? What the fuck? Det er vist et andet, så du kan give dyre navn. Masser af gunpowder, endnu en bucket og noget mere iron. Det er super. Jeg tager det her mossy stone på et andet tidspunkt, det magter jeg ikke lige nu. Jeg skal lige se den creeper der var derude. Der var det med en creeper. Ja, det ser ikke helt fredeligt ud herude. Ja, jeg kunne godt bruge noget backup, men altså, det er fint nok. Motherfuckers gonna hit me, men det er lige meget. Jeg kan leve med det. Fik jeg ikke noget... Nej, det gør jeg ikke. Jeg synes, der plejer at droppe brød eller sådan noget i de der kister der. Det gør det overhovedet ikke ved de her, man. Det gør mig faktisk lidt sur. Bliver du gal? Jeg bliver totalt gal over det den creeper der. Bare spring. Sådan. Hvad sker der? Der er kraftet med en cave mere. Det er fucking... What the fuck? Det er kraft med en cave lige ved siden af en cave, lige ved siden af en cave. Det er en triple cave. What the fuck? Det er bare godt. En triple cave. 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 En cave, det er faktisk en kappe, hvis nogen skulle være i tvivl. Look no around. Oh my god, man. Jeg har fundet en triple cave. Det er sygt. Det er jo fucking insane, det her. Er det en sarne? Så guys, nu ved I, hvad I får ud af bare at gå ned af. Keep digging, guys. Bare tro på det, man. Dude, vi skal lige have noget lidt senere, men holy fuck, man. Der er lige lidt iron også. I roen. Altså, jeg ved ikke, hvad er der egentlig specielt i at finde en cave, udover at vi kan lave nogle syge monster traps ud af det her. Og mossy stone. Men altså, der er jo ikke noget specielt i de der kister, der som sådan. Udover at vi har fået en chant. Fuck, man, jeg føler mig heldig i dag. Jeg burde gå ned på layer 12 og finde noget diamonds nu. Diamonds. Hvis jeg bliver nakket af en creeper nu, så bliver du glad. I sidste, var det ikke i sidste, nej, eller var det i episode 11, jeg kan ikke huske det, men det var i hvert fald i episode 11 eller 12, der døde jeg hele tiden, mand. Jeg tror, jeg døde sådan 5 gange inden for 2 minutter. det er ud af kontrol, det er bare et tegn på, hvor elendig man er, altså. Men det er jo bare mig, altså. Jeg er jo sikkert til, jeg skal have lov. Der er lava. Og det skal stoppes. Fuck. Fuck. I do not hope them creepers will come and punish me. Altså... Er det her sådan The End Station, eller hvad sker der? Det kan det ikke passe. Jo, når jeg siger det, så... Okay, det har været en sådan... det er sådan virkelig en god episode, det her. 3 caves, man. What the fuck? Vi har sikkert optaget i sådan 30 minutter nu, man. Er 20 eller sådan noget? Kun 20? Jeg tror, jeg begyndte 20 minutter i, og den er sådan set 10 nu. Så... Ja, okay, så kan vi godt lige tage lidt mere. Jeg føler bare, at jeg ikke er helt færdig nu. Du er heller ikke færdig. Men jeg får alle mulige planer ind i hovedet. Jeg er lige nødt til at skrue det op efter den episode her, så jeg ikke lige mister dem. Du kender godt den der metode, der man bare finder mega hurtigt diamant på, og sådan noget. Jo. Ja, den der vi lavede med, hvad hedder det, XVN3 og OTG og sådan noget. Jo. Ja. Den skal vi prøve at lave. Der fandt vi altså syge ting, altså. Det var crazy. Det var virkelig godt.
Det synes jeg, vi Hvor er skal det gøre. Krasse. Det var totalt crazy, dude. Det var totalt crazy. Men der får jeg ikke noget ud af. I will go back. Fuck yeah. I am feeling so lucky. Hej. Du lyver. Jeg synes, jeg Igen. kan høre som slimes. Det er Slimes. ikke en god ting. Creeper. Motherfucker. Motherfucker dø. Ow. Come on. Oh my fucking god, jeg har ikke tid til det her. Jeg har et monsterproblem, dude. Så skyd dem. Hvad fanden skal jeg bruge det til? Jeg er nødt til at dække op af. Ja, det var sgu da også super, man. En cave efter en cave, man. Altså, det... Jeg har hørt, du er glad for caves. Er det rigtigt? Grøndildo. Kæmpe stor grøndildo. Nej! Vent lige. Okay, sådan. Hvad hedder det? Hvorfor løfterede du? Det er fordi, jeg gider ikke miste mine ting, men jeg finder aldrig noget ned igen. Så jeg stopper episoden her. Hvad hedder det? Jeg gider ikke dø. Hvad hedder det? I næste episode, der har jeg stadig mine items, fordi der har jeg gjort noget tulleri, så jeg er ikke død. Hvad hedder det? Tak fordi I så med, guys. Det var en ret, heldig episode, vi fandt sådan en triple cave der. Det var faktisk en double cave, hvor den anden cave, den fandt vi sådan lidt langt væk fra den anden, men en double cave i hvert fald. Det var sygt, mand. Hvad har du egentlig lavet, Mads? Det du sagde, jeg skulle lave. Hvad har du egentlig lige lavet? Det du sagde, jeg skulle Hvad har lave. du egentlig lige lavet? Okay. Han har lavet kage til os, man. Så vi er klar. Ej, vi skal se i næste episode, hvad han har lavet, Bruno. Det har vi ikke tid til lige nu. Men se med i næste episode, man, hvis I vil vide, hvad Mads han har lavet. Så er der ingen, der tager med. Hvad hedder det? Hvad hedder det? Tak fordi I så med, guys. Moin. Moin.